Dette er en kort instruktionsvideo, hvis du skal genindstille tidsindstillingerne på Coagocheck XS-apparatet. Dette kan være nødvendigt, hvis du har skiftet batteri. Start med at tænde apparatet. Tjek, at der står 31.12.00 og sæt under i displayet. Hvis der ikke står 31.12.00, kan du rette dette til via M-knappen. Nu vil vi indstille dato korrekt. Tryk en gang på sæt-knappen ude på siden. Nu vil vi indstille det korrekte årstal. Dette gør vi via M-knappen. Tryk en gang mere på sæt-knappen ude på siden. Nu vil vi indstille den korrekte måned. Dette gør vi også via M-knappen. Tryk en gang mere på sæt-knappen ude på siden. Igen via M-knappen finder vi den korrekte dato. Tryk på sæt-knappen ude på siden. Nu skal vi til at indstille klokkeslæt. Tjek, at der står 24H i displayet. Dette betyder 24 timer. Hvis der ikke står 24H, kan du rette dette til på M-knappen. Tryk en gang på sæt-knappen ude på siden. Nu skal vi indstille det korrekte timeantal. Dette gør vi også på M-knappen. Tryk en gang mere på sæt-knappen ude på siden. Nu vil vi indstille det korrekte minutantal. Dette gøres også på M-tasten. Tryk igen på sæt-knappen ude på siden. Nu er apparatet korrekt indstillet.